Nu er mit låg det ved at være så stort, så jeg skal begynde at tænke på at få det afsluttet. Og det gør man ved at lægge låget oven på skålen her og tilpasse afslutningen på låget, så det rammer der, hvor du har afsluttet din skål. Du kan se her, at du har afsluttet din skål. Det kan du se, du har gjort her. Og der, hvor du så slutter dit låg, det skal jo så ramme her, så de ligesom går mod hinanden. Hvis det ikke passer, så kommer låget til at stå og tippe. Så det er et spørgsmål om at sidde her og lige at dreje lidt frem og tilbage på låget og tænke, her der bliver det for stort. Her, se, man kigger lige, om det passer hele vejen rundt her. Og jeg tænker, at jeg er her. Her tænker jeg, at det passer med størrelsen. Så det jeg har nu her tilbage, det er det her stykke. Det ligger tæt til hele vejen rundt her, kan I se? Ikke også? Og rammer lige den sidste kant, altså den øverste kant på skålen. Så tager jeg min sjæl og afmærker her. Det kan jeg bare lige gøre med mine fingre. Der hvor at min sjæl den rammer afslutningen på selve skålen. Så tager jeg lige og holder mine fingre på, og så klipper jeg af. Sådan der. Og inden jeg fortsætter med at lave mine beviklinger på den sidste del af låget her, så tager jeg lige og deler min sjæl i de 3 og spidser dem til på samme måde som da du startede og da du sluttede. Og på samme måde som da du sluttede din skål, så lægger du også lige en hjælpetråd til her, som kommer til at løbe indenunder her, så du lige har et par centimeter tilbage, der går ud over afslutningen, så du lige har dem at vikle rundt om, inden at du lukker helt af.